Velkommen til dialog og velkommen til 25 minutter om den aktuelle politiske situation. Efter en politisk set afventet situation om, hvilken vej vinden ville komme til at blæse omkring 2025-planen, ja, så er der nu så meget luft, at andre politiske spørgsmål kan komme frem i lyset. Og det, vi skal debattere, ja, det er indenrigspolitik, som er det koncentreret omkring finansloven. Et nyt parti er dukket op på den højre side af den politiske skala, og endelig nærmere tiden så til at få afklaret, hvorvidt Danmark er med eller ikke er med i Europol-samarbejdet. Og til at debattere her i studiet, ja, der har vi Ulla Sandbæk, som er fra Alternativ og medlem af Folketinget, og Jakob Nissager, som er konservativ folketingskandidat fra København. Og lad mig starte med dig, Jakob. Hvad har I i posten, når det gælder finansloven? Vi glæder os rigtig meget til finanslovsforhandlingerne, og vi har to tilgange, når vi går til finanslovsforhandlingerne. For det første er det ekstremt væsentligt, at der bliver tryghed om folks hjem og folks bolig. Det skal ikke være sådan, at folk tvinges ud af eget hjem og egen bolig på grund af de her stigende ejendomsskatter. Det er nødvendigt, at der er ro om hjemmet og om familien, og også at både børn og familie de kan sove trygt om natten, uden at de risikerer at gå fra hus og hjem. Den anden ting, som vi går til finanslovsforhandlinger med, det er, at vi skal sikre, at der også er råd til, at Danmark er et velfærdssamfund på den lange bane. Vi er nødt til at have få reformeret samfundet, så vi også fremover til de fremtidige generationer kan overlevere et samfund, der er robust og hvor der er velstand. Godt. Jeg skal love dig, at vi vender tilbage til mere end lige overskrifter her. Det er godt. Ulla Sandbæk, det samme, der har alternativet i posen, når det gælder finansloven. Vi vil gerne af med alle fattigdomsydelserne. Vi tror ikke på, at folk ikke gider arbejde, og at de skal have et incitament til at komme ud og arbejde. Hvis man gør dem fattige, så kommer de nok ud på arbejdsmarkedet. Regeringen har selv skønnet, at der er 300 arbejdspladser til dem, som ikke rigtig har nogen uddannelse og ikke har arbejde i dag. Men der er 50.000, som er kommet ind under en fattigdomsydelse. Så vi vil give kontanthjælp uden modkrav. I givet fald så en iværksætterstart. Men vi tænker, at hvis folk ikke bliver presset til at søge arbejder, der ikke er, men bliver sat fri til at gå ud og finde det arbejde, som nu engang er, så er det fint. Så vil de ikke lukrere på systemet. Vi vil af med kontanthjælpsloftet selvfølgelig og med 225-reglen. Så det er noget, vi i hvert fald har lovet. Vi vil også give en meget bedre udviklingsstøtte. Vi er faktisk helt op på 1% i udviklingsbistand. Vi ser for os, at om ganske få år, så får vi klimaflygtninge. Vi får flygtninge, fordi der bliver ørkendannelse. Folk fra Syrien bliver ved med at flygte. Så det, vi er nødt til, det er simpelthen at gøre noget ved de bagvedliggende årsager til flygtningestrømmene. Og det gør vi kun, hvis vi giver en god udviklingsbistand og målretter den på de fattigdomsfremkaldende ting. Vi har faktisk omrokeret en masse penge. Vi vil også have en mere grøn omstilling, naturligvis. Det skal være, vi skal ikke have så meget skat på arbejdskraft, men vi skal lægge skat på det, som ødelægger naturen. Hvis man skal tage det meget overordnet. Vi har mange, mange forslag, men så kunne jeg bruge al tiden på det. Vi har lidt protesteret lidt imod, og det er sikkert også Jacob, at vi gør det. Så. Men jeg prøver lige at holde fast i det med så fattigdomsydelsen og kontanthjælpsloftet. Fordi et af jeres punkter er også skattepolitik. Det er flere i arbejde, frihed for den enkelte. Men der kommer jo kun, ifølge Ulla Sandbæk, som kun 300, tror jeg, hvad du nævnte, i arbejde. Så det hjælper jo ikke ret meget, når det, jeg tror, der er omkring 33.000, der er i hvert fald på kontanthjælp. 50.000 på kontanthjælp. Ikke? Hvordan hænger det sammen, set med konservative øjne? Men der skriges jo på arbejdskraft i Danmark lige i øjeblikket. Når man hører Dansk Industri, så kan de slet ikke få arbejdskraft nok. Og hvert år er der jo omkring 40.000 EU-borgere, der søger ophold i Danmark, blandt andet for at gøre brug af den fri bevægelighed og for at arbejde her. Vi har rigtig, rigtig, rigtig mange borgere fra de andre EU-lande til at arbejde i Danmark. Så der er jo jobs i Danmark, og der er masser af muligheder for at komme ud og få noget arbejde. Når Alternativet siger, at man skal indføre en borgerløn, så bliver jeg lidt bekymret, for faktisk har det vist sig, at hvis man stiller krav til nogle af de folk, der modtager kontanthjælp, så er der nogle af dem, der ved egen kraft går ud og finder et arbejde. For eksempel i Greve Kommune og i Aalborg Kommune, der stiller man krav om, at unge kontanthjælpsmodtagere, de skal stille og arbejde for kommunen fra dag nummer 1, når de søger kontanthjælp.
Og det viser sig, at rigtig mange unge mennesker, som har taget en studentereksamen, som melder sig nede på jobcenteret, der et efter studentereksamen, fordi nu vil de gerne have kontanthjælp. Hvis de får at vide, at de skal møde med en kost eller møde på plejehjemmet næste morgen kl. 8, så er der rigtig mange af dem, der går ud og finder et arbejde enten i Netto eller hos McDonald's. Og det gør jo, at så er det jo ikke samfundet, der skal betale deres kontanthjælp, men så finder de relativt hurtigt et job selv. Så jeg tror, at vi skal passe på, at vi ikke går ind og indfører en borgerløn, der er alt for høj, for så vil det blive for mageligt for nogle af dem, som faktisk er i stand til at tage et arbejde. Dem, der så ikke er i stand til at tage et arbejde, dem må vi hjælpe ud på arbejdsmarkedet. Og det er ikke kun en økonomisk sag, fordi det at komme ud på arbejdsmarkedet, det giver selvværd, det giver selvtillid, og det gør at de bliver selvforsørgende. Det er godt for dem selv, men også for de familier, de er en del af. Vi taler ikke borgerløn. Vi siger, at man skal have kontanthjælp uden modkrav. Det vil sige, at man skal ikke skrive 50 ansøgninger om ugen, så man ved, man alligevel ikke får en stilling på. Det er selvfølgelig rigtigt, at hvis man er helt ung, så kan man godt gå ud og tage et job i Netto, hvis man så kan få det, fordi så bliver der jo også meget run på det. Men der er jo mange mennesker, som er nedslidte. I øjeblikket så bliver man kørt ind i sygesengen til arbejdsprøvning, og man kan komme ud på arbejdsmarkedet en time. Det er jo simpelthen altså så degraderende for mennesker. Så altså, vi siger, lad os nu være med at stresse de folk. Vi kunne lave, for eksempel lave om på arbejdsformidlingen, for arbejdsformidlingen skaffer jo ingen jobs til nogen som helst. Arbejdsformidlingen sidder udelukkende og kontrollerer, om du har skrevet det antal ansøgninger, du skal, om du har været ude alle de steder, du skal. Det stresser folk. Hvorfor laver vi ikke en arbejdsformidling, som går ud og skaffer folk job? Det er der i nogle byer. Der har kommunerne for eksempel et godt forhold til erhvervslivet. Der kan de skaffe folk i arbejde. Det må vel være det, vi gør. Vi må hjælpe de folk, som er uden for arbejdsmarkedet, med at få et arbejde. Det ligger også i vores kontanthjælp uden modkrav. Det er jo ikke, at folk skal ligge hjemme på sofaen. Fordi jeg, om nogen, mener, at det er meget, meget vigtigt at være ude på arbejdsmarkedet. Der har du dine arbejdskammerater, du tjener dine egne penge. Ingen synes jo, det er skægt, at naboen skal betale sine skattekroner til, at du laver ingenting. Men vi trænger til et system, som hjælper folk med at komme ud på arbejdsmarkedet, i stedet for at stresse dem, og i stedet for at diskriminere dem, og i stedet for at få dem til at føle sig som ingenting, og i stedet for at straffe dem, hvis ikke de kan finde et arbejde. Det er jo netop, har jo netop været det fantastiske ved det danske samfund, at man har vidst, at man havde et sikkerhedsnet. Det er det, vi er berømt for i hele resten af verden. At vi behøver ikke at klynge os til et bestemt arbejde, for der er, eller var, et sikkerhedsnet, så vores arbejdsmarked blev meget, meget mobilt. Det synes jeg ville være rigtig ærgerligt, eftersom vi er berømte i hele verden for vores mobile arbejdsmarked, at vi nu er ved at nedlægge det. Det er ikke ved at blive nedlagt, men der er to ting, jeg er helt enig med dig i. Og den ene er, at det er godt at komme ud på arbejdsmarkedet, for der er et socialt fællesskab, og der er et fagligt fællesskab. Og det er rigtig godt for enhver at være en del af et større fællesskab. Den anden del, jeg er enig med dig i, det er, at jobcentrene, de fungerer ikke i dag. I dag så er jobcentrene i højere grad bureaukrati, hvor man går ind og stiller krav og dokumentation til den ledige. Den der gamle betegnelse arbejdsformidling, den er gået fuldstændig i fløjten. Jeg kender ikke ret mange arbejdsgivere, der ringer til jobcentrene, hvis de skal rekruttere folk. Så arbejdsformidlingsfunktionen, den fungerer ikke. Dybest set er det et stort kontrolapparat. Og det mener jeg, det har spillet for lidt. Så på så langt er vi helt enige, at der er behov for, at der sker noget andet og noget helt nyt. Men er det ikke jer politikere nu så og hele, alle sammen i Folketinget, måske lige måske til Alternativet, der er kommet ind senere. Men altså, at lave det der med at man kontrol-freaks, er det kaldt, og sundheds- og social- og sundhedshjælpere skal gå og kontrollere, og sygeplejersker osv. Er det ikke jer, der sådan er bagmændene for, at det virker sådan? Jo. Og hvad vil I så gøre ved det, når man hedder konservativ? Ja. På nogle af fronterne, så blev der stillet krav. For eksempel, når hjemmesygeplejerskerne er ude og udlevere medicin. Og det, tænker jeg, er en befrielse både for hjemmesygeplejerskerne og for borgerne og de pårørende, at man ved helt præcist, hvad det er for noget medicin, der er givet. Så nogle gange er det både for at beskytte den ansatte, men også borgeren og de pårørende. I andre situationer, hvor det er hjemmehjælperen, der kommer ud og skal dokumentere, om man har vasket op, om den plejekrævende har været i bad, det tænker jeg, det er totalt spild. For hvem er glad for, når der er gået en uge og kan se et skema, at der er brugt så også meget på bad og på opvask og på madlavning. Der kunne man med passende skære kontrollen væk. Når vi taler om jobcentrene, så tænker jeg, at det kan gøres langt smartere. For det er klart, at når folk går ud og får en understøttelse på
18.000 kroner om måneden. Når man får de penge fra samfundet, så skal man også være sikker på, at pengene ikke går til folk, som har arbejdet i forvejen, eller folk, der arbejder sort. Men jeg tænker, at kontroldelen fylder alt for meget, og man kunne meget snilt digitalt ordne det sådan, at man kan kontrollere, at folk ikke får dobbeltydelser. Man skal gå tilbage til arbejdsformidlingen, så altså, jobcentre, hvad de ellers, de nye navne, det sker altid sådan, de får nye navne, men indholdet ofte er det samme, men så, ja, arbejdsformidlingen. Kunne vi så gå tilbage til det, så virkelig, så de får et arbejde, de skal formidle noget arbejde? Jo, det lyder smukt. Jeg tror bare ikke, at en kommunalt medarbejder er den bedste til at formidle et job. Jeg tænker, at der er andre måder, hvor at, det er bedre og lettere at formidle arbejde. Man kan i hvert fald konstatere, at de mange arbejdstagere, der rekrutteres ude omkring i Europa, det kører udenom jobcentrene. Og rigtig meget foregår i annoncer og netmedier. Så arbejdsformidlingen, jeg tror, at jobcentrene, det er kun en meget, meget, meget lille del af deres arbejde, der går med arbejdsformidling, og langt størst del går med kontrol. Og det mener jeg er spillet for lidt. Men jeg vil ikke kalde det gamle dage, det er jo altid morgenkokkeagtigt, men der var der faktisk fagforeningerne, som også havde de kendte arbejdspladser. Jeg kom tilbage til sådan et system, for de havde en tæt kontakt til arbejdsgiverne rundt om, arbejdspladserne rundt omkring. Ja. Jeg tænker, at det lyder godt og smukt, men jeg tror i højere grad, at jobbene i dag formidles digitalt, og ikke via jobcentrene. Ja. Så jeg tænker, at den formidling, der er mellem fagforeningerne og arbejdsgiverne, det kunne sagtens ske på en jobportal, uden at det behøver at sidde en kommunal medarbejder over og kontrollere. Godt. Ja, jeg vil godt gå til kontrollen allerførst. Vi gik til valg på, at vi skulle have meget mindre kontrol. Og det er noget, som vi også arbejder på. Det er jo mere kompliceret, end man lige skulle tro. Men for eksempel socio-medarbejderne, de behøver jo ikke at skrive, om de har lavet en kop kaffe. Det er klart, at hvis de har givet medicin, så skal det kontrolleres. Men både læger og sygeplejersker, de jamrer jo over, at de bruger en tredjedel af deres arbejdstid på at sidde foran en computer og blive kontrolleret. Det er simpelthen alt for meget. Så virker computeren jo heller ikke. Det gør det heller ikke nemmere, at vi har fået indført nogle systemer, som ikke virker. Vi må virkelig af med al den kontrol. I Alternativet har vi tillid til, at når folk er blevet ansat i et job, som de i øvrigt har en uddannelse til, så udfører de deres arbejde. Og hvis der er nogle enkelte, som ikke gør det, så fred være med det. Det er ikke nyt noget, vi pålægger alle arbejdstagere at skulle bruge al den arbejdstid, de gerne vil bruge på deres arbejde, til at blive kontrolleret. Så det er et meget vigtigt punkt for os. Hvad angår arbejdsformidlingen, altså alle de udenlandske arbejdere, som du siger er her i Danmark, er det mit indtryk, de arbejder enten med rengøring, eller også arbejder de på byggepladser. Og hvis du er, altså ikke alle kan jo gå ud og tage et ufaglært arbejde på en byggeplads. Der er mange mennesker, som er syge, som er nedslidte. Det er heller ikke alle, som kan gå ind og finde et job på en jobportal. Altså jeg tror virkelig, det er vigtigt, at vi finder ud af, om det så skal være kommunerne, eller om det skal være fagforeningerne, som hjælper folk med at finde de tilgængelige arbejdere, så tror jeg, det er meget vigtigt, at arbejdsgiverne igen begynder at melde ind og sige, at de har det og det arbejde. Så er der de flygtninge, som kommer, som vi jo også meget gerne vil have ud på arbejdsmarkedet, og det synes jeg er en rigtig god idé, for det er et rigtig godt sted at lære dansk. Men de flygtninge, jeg taler med, de siger, at de kommer ud i det ene ulønnede arbejde efter det andet. De tager arbejdspladser fra andre, fordi de kommer ud i ulønnet arbejde, og det leder ikke til noget som helst arbejde af alle de steder, de bliver sendt ud i praktik. Så der tror jeg, at vi må prøve at finde en anden tilgang. Det ville for eksempel være rigtig fint, hvis der kommer en læge, at lægen så bliver opkvalificeret. For det første lærer at tale dansk meget hurtigt, og for det andet får en opkvalificering, så han kan, eller hun, kan virke som læge i Danmark. Der kommer masser af uddannede mennesker, som vi overhovedet ikke bruger på vores arbejdsmarked. Hvis det er ufaglærte, så bør vi sende dem i skole, for eksempel på en højskole, hvor de både kan lære sprog og noget om dansk kultur, og i givet fald også kan finde en eller anden indgang til arbejdsmarkedet. Vi udnytter ikke de mennesker, som er her overhovedet særlig effektivt, og jo slet ikke sådan, at de selv kan være glade for at være her. Vi er inde i langt hen ad vejen. Jeg kan ikke lide ordet udnytte, når du taler om andre mennesker. Nej, sådan mener jeg det jo ikke, vel? Nej, de kan bidrage til fællesskabet. Ja. Rigtig mange danske sprogskoler er specialiseret, for eksempel i, at sundhedspersonalet hurtigt kan lære dansk og komme ind på de danske hospitaler og i plejesektoren.
Det er faktisk, de er faktisk rigtig dygtige til at uddanne højtuddannede til... Nej, det er de faktisk ikke. Jeg er selv i bestyrelsen for en sprogskole, okay, hvor der er stor efterspørgsel efter de her sprogkompetencer. Rigtig mange læger, navnlig uden for København, hvor det er svært at få læger, hvor man rekrutterer udenlandsk arbejdskraft, hvor de får et intensivt dansk kursus, så kommer de faktisk relativt hurtigt til at fungere, for eksempel som kirurger, og også sygeplejerskerne er meget hurtigt integreret i det danske sundhedsvæsen. Men jeg tænker også, der er mange andre steder, hvor at man kan gøre brug af udenlandsk arbejdskraft. Der, hvor du siger, at folk, der er kommet hertil med flygtningestatus, nu har regeringen lige lavet en mulighed for, at folk, der kommer hertil med flygtningestatus, kan komme i praktik ude på arbejdspladserne. Det tænker jeg er super godt, fordi dels lærer de danske arbejdspladser at kende, og dels er der op til 20 ugers praktik undervejs, hvor de har mulighed for at gå på en dansk sprogskole. Så udenlandske folk med udenlandsk baggrund, der kommer hertil, de lærer dels den praktiske del at være på et arbejdsmarked, men også den mere teoretiske del med at kan bruge de kvalifikationer, de har. Har du talt med dem selv? De siger, at de går fra den ene praktik til den anden som gratis arbejdskraft, og det har aldrig nogensinde ledt til et job. Det har ikke ledt til andet, end at de arbejder gratis. Sådan siger de selv. Det er det, jeg hører. Ja, altså jeg skal modtage en mandag morgen kl. 9 på mit arbejde, hvor vi skal have en integreret på den arbejdsplads, jeg er en del af. Så vi har folk til samtale. Jeg synes, det fungerer godt, og jeg har stor tiltro til, at det vil lykkes. Vi lukker denne her del af det. Ja, fordi jeg lovede at komme tilbage til noget, du sagde med tryghed omkring boligen. Fordi at boligbeskatningen har været fyldt meget, og den skulle også være en del af 2025-planen. Men også ejendomsvurderingen vil man, regeringen vil gerne have, at den kan blive noget ved denne gang her med finansloven. Men det hænger også nogen sådan set godt sammen, ejendomsvurdering og regnskab. Men hvad er det, I så gerne vil have, den der tryghed om boligen, som du taler om? For så vidt er det så simpelt. Det er, at der er ro om folks bolig og folks hjem, og børnene og forældrene, de kan sove trygt om natten. Det der ejendomsvurderingssystem, det er utroligt komplekst, men vi kan bare konstatere, at her i København, der stiger grundene og husene, og så stiger ejendomsskatterne også. Så et hus, man har købt for nogle år siden, det blev dyrere og dyrere at betale ejendomsskatterne, og ens løn stiger ikke i samme takt. Så på et tidspunkt, så tvinges man til enten at gå konkurs eller flytte ud af København. Det er jeg rigtig ked af, og derfor ville jeg gerne, at vi fik sat en prop i stigningerne i ejendomsskatterne, så folk, der har købt deres bolig for noget tid siden, ikke tvinges ud af deres hjem. Det er om det stiger, så får man også flere penge. Så er det kun jo, på papiret, fordi hvis ejendomsvurderingen stiger... Ikke hvad det hedder. Jo, altså ejendomsskatten, hvis den stiger, ikke, så bliver det jo, så gør man ikke noget. Man gør ikke noget, den stiger bare, som du siger. Og de penge får samfundet jo, så kunne man jo vel starte med at sætte 1%'erne ned, eller skatten ned, fordi man i gåsehøjden får for mange penge, fordi det bare stiger. Ja. Og det var også det, jeg mener med at sætte en prop i ejendomsskatterne, at kroner og ørebeløbet, som den enkelte familie skal betale til ejendomsskat, det bør ikke stige. Det kan godt være, at hvis vurderingen stiger, at så kan man sætte ejendomsskatten i procent ned, så at man stadigvæk betaler det samme beløb. Men det, at ens hus stiger 100-200.000, er jo ikke ensbetydende med, at man får mere i løn, så man har mulighed for at betale sin højere ejendomsskat. Så hvis ejendomsskatten stiger i kroner og øre, så risikerer man jo, at man har mindre og mindre til at leve for. Og det går ud over folk med ganske almindelige indtægter. Nogle huse i København, der betaler man rask væk mellem 60.000 og 80.000 kroner om året i ejendomsskatter. Der skal tjenes rigtig, rigtig mange penge alene for at kunne betale ejendomsskatterne. Og hvis man skal have mulighed for at brødføde sin familie, så hænger det ikke sammen på den lange bane. Det hjælper med murtagen. Det hjælper heller ikke, når man sælger sin bolig, at man så kan tjene 10 års løn, for eksempel, bare på at sælge boligen, som man har siddet og boet i. Jeg giver dig ret i, at selvfølgelig skal man ikke betale så mange penge i ejendomsskat. Men så skal man til gengæld, vi vil gerne sætte ejendomsskatten op, så den følger prisudviklingen. Så siger man, så skal den betales, når man fraflytter boligen. Så i stedet for, at man får en kæmpe formue, når man sælger sit hus, så skal man betale den skat, som prisstigningen har udløst.
Dermed er man jo lige sikret. Men det vil så også betyde, at husene ikke stiger så voldsomt. Unge mennesker kan jo stort set ikke komme ind på boligmarkedet i dag, medmindre deres forældre har været forudseende nok til at lave sådan et forældrekøb. Det er jo ikke en sund økonomi, at boliger stiger så meget, at man så førstegangskøbende ikke kommer ind i den, eller at man så skal betale uforholdsmæssigt meget i ejendomsskat. Vi er nødt til at holde priserne i ro på boligmarkedet. Det lyder smukt. Jeg synes ikke, det er særlig gennemtænkt, fordi hvis staten skal gå ind og tage en del af gevinsten, så er det jo typisk sådan i det danske skattesystem, at det er sådan, at hvis man får en gevinst, så bliver man beskattet, og hvis man har tab, så får man fradrag. Så det betyder jo, at de mange boliger ude omkring i udkantsdanmark, som falder i pris, så er det jo reelt staten, der skal ind og give støtte, hver gang de så skal sælge deres hus, fordi så er det tab. Det tænker jeg ikke, den danske stat har råd til at give alle folk, der sælger hus i udkantsdanmark, et tilskud. Men det er over Sverige. Der har man det der system med, at har man købt den til 1 million, og så sælger man normalt, så sælger man så til 2 millioner sidenhen, så betaler man skat af den million, som man så har tjent. Ja. Jeg tror ikke, det er sådan et system, du tænker. Ja, det er sådan et system, jeg tænker. Men så er der også nogle forbedringer på sådan nogle huse, som man så selv har arbejdet. Nogle familier, de har lagt en masse arbejdskraft i. Ikke nødvendigvis. Du kan aldrig nogensinde have... Jo, du skal have boet i det for ikke at betale skat, når du flytter, ikke? Men hvis man sætter nyt køkken ind, eller lægger nyt tag på... Det gør man jo ikke nødvendigvis, vel? Ej, men jeg tænker, så skal det ikke være sådan, at skattevæsenet får gevinsten af, at man lægger nyt tag på. Jo, mere princippet i det. Det er ikke paradis på jord. Vi bliver ikke enige om det. Men vi glæder os til at se, hvad det kan lykkes at finde frem til. Jeg skal lige svinge over til dig, for du nævnte også det med ulandsbistand. Der har jo altså været kritik af regeringen og det borgerlige flertal, at man har taget af ulandsbistanden og så betalt til flygtninge, der er kommet. Ja, lige præcis. Men er det man sådan noget, siger, vi giver 7% i ulandsbistand, men vi er faktisk nede på 4%. Fordi de sidste 3%, det bliver brugt til at modtage flygtninge, og i strid med OECD-reglerne bliver det også brugt til at integrere flygtninge. Nu siger så udenrigsministeren, at han vil vente til, der kommer nye OECD-regler, men han ved jo udmærket godt, for OECD har sagt det, at det er i strid med OECD-reglerne, at man bruger pengene, og jeg synes, det er meget, meget dårligt brugte penge. Fordi dermed bliver vi jo ved med at få flygtningestrømme, når vi ikke vil investere i de lande, flygtningene kommer fra, så de ikke får lyst til at flygte, men fordi der er et liv der, hvor de kommer fra. Hvad siger du? Vi vil gerne, at ulandsstøtten stiger over det niveau, vi har i dag. Og mens Per Stig Møller var udenrigsminister, har vi mange gange været talsmænd for, at ulandsstøtten skal stige. Dejligt, det kan vi blive enige om. Ja, for så vil vi så forlade det. Ikke fordi vi skal finde på noget uenigt, det kan vi nok. Men det er så dejligt, når vi er ja, enige. Ja, ikke? Det er også dejligt at notere. Men jeg tænker bare, at vi skulle lige vende det med den nye borgerlige det parti, der er kommet ind over på den borgerlige side af den højre side af skalaen, der som er politiske skala. Hvad kommer det til at betyde, tror du? Altså, de opstiller til folketingsvalget, naturligvis, der kommer. Plus at de så æder lidt af Dansk Folkeparti, det er så noget, der tyder på. Hvordan ser du så mulighed for, at det borgerlige så fortsat kan have et flertal? Det tror jeg ikke, man skal sidde og gætte på. Det er jo vælgerne, der bestemmer, og så tænker jeg, at vi i respekt for vælgerne skal vente og se, hvad vælgerne de beslutter, med hvilken styrke de enkelte partier skal være repræsenteret. Men jeg glæder mig for hver enkelt dansker, der gider at engagere sig i det danske demokrati. Så det, at nogen gider at engagere sig, det tænker jeg godt. Det er også fint. Hvis jeg skulle komme med en lille beige kommentar, så tænker jeg, vi skal passe ekstremt på, at der ikke bliver nogen folkestrømninger, der tager stilling på et uopløst grundlag. Derfor er jeg rigtig glad for, at vi i Danmark har en public service forpligtelse, og også at vi med det her program for eksempel er med til at lave noget folkeoplysning, så at vælgerne kan træffe afgørelse på et oplyst grundlag. Jeg vil godt sige, at der hvor de kan bidrage til, at der kommer 90 stemmer bag et lovforslag, der får de selvfølgelig en indflydelse. Men hvis deres politik er sådan, at den under alle omstændigheder falder uden for en eneste ramme, som bidrager til 90, så får de jo selvfølgelig ikke specielt stor indflydelse. Men de kan jo også få 1,9% af stemmerne, og så smutter der lige et flertal over til
både ja, nu forudsætter vi, at de kommer ind, ikke? Ja, ja, men altså, men hvis de ikke kommer, det ved vi jo heller ikke. Ja, de kommer ind, ikke? Nå, lad den spekulation ligge, fordi vi skal også lige nå Europol, det lovede jeg jo at sige. Så mere, som det ser ud nu, så har EU-kommissionen sagt, at man kan ikke, at man, enten er man gravid, eller også er man ikke gravid. Man er ikke halvt gravid, altså der, med hensyn til at få en parallel aftale og så videre, ikke? Altså enten så, eller samarbejde med Europol, ikke? Hvordan ser I sådan mulighederne for, at Danmark kan komme med i Europol-samarbejdet, når nu udsigterne ser ikke så godt ud med hensyn til, at man kan komme med ned altså efter 1. maj næste år? Europakommissionen har jo sagt, at når vi har stemt nej, så får vi ikke lov at komme med. Jeg synes, det er så ærgerligt, at vi skal stå udenfor. De eneste, der vinder på det her, det er forbryderne. For det, at man ikke længere kan udveksle forbryder, album og kriminalregistre, fingeraftryk, det gør jo, at forbryderne de kan tage til Danmark, og så ved de, at hvis de bliver taget for indbrud, for eksempel, så bliver deres fingeraftryk ikke sendt til resten af Europa. Så altså, det eneste, der profiterer af, at vi står uden for Europol, det er forbryderne. Det er drønærveligt. Vi kan ikke stå uden for Europol. Ikke alene forbrydere, men der er jo også... der er kvindehandel, der er børneporno, der er folk, som kommer og vil, måske ISIS vil sende folk til Danmark. Vi kan ikke være uden for Europol, det er så vigtigt. Det er bare simpelthen så ærgerligt, at dem, der rådede til at stemme nej, sagde, at vi kunne få en parallelaftale. Nu bliver de simpelthen nødt til sammen med regeringen at finde en måde, som vi kan komme ind i Europol alligevel. De bør indrømme, at de har taget fejl, og så bør de være med til nogle konstruktive løsninger. Det kan så blive, at vi får en folkeafstemning udelukkende om Europol. Men så er vi nødt til at rimeligvis at gå ind i Europol på et overstatsligt niveau. Og hvis det er den eneste måde, vi kan komme tilbage i Europol på, så bliver vi altså nødt til at gøre det, sådan som jeg ser på det. Jeg er fuldstændig enig med dig i, vi kan ikke være uden for Europol. Så nu må alle partierne sætte sig sammen og finde ud af, hvordan kommer vi med. Det er bare et kort spørgsmål til allersidst, og også et kort svar. Det er jo, at man stemte jo nej i oprindeligt i 93, og så har der været et par folkeafstemninger, og så har vi den 3. december i 15, hvor man også sagde nej. Er det ikke respekt for vælgernes dom, at man så simpelthen bare siger, så vil ikke medlem af Europol? Og jeg synes, det skete på et urigtigt grundlag, for der var nogle partier, der gik ud og sagde, at vi kunne sagtens få lov at udveksle forbryderoplysninger, fingeraftryk og alt muligt andet, selvom vi stemte nej. Det har vist sig, det kan vi ikke. Det er sket på et urigtigt grundlag, og derfor var det, som jeg nævnte før, det er så væsentligt, at vi har en oplyst befolkning, og at der er åbenhed om, hvad der sker, og hvad det er, man kan, og hvad man ikke kan, så folk ikke bliver ført bag lyset. Vi kan ikke få adgang til de der forbryderalbum, hvis vi står uden for Europol, og det er kun forbryderen, der vinder af det. Derfor er vi nødt til at have en ny folkeafstemning, og denne gang så må vi så simpelthen spørge nede i EU, hvad er betingelserne for, at vi kan komme med i Europol, så vi ved klokkeklart, hvad det er, vi stemmer om næste gang. Og hvis de så siger, at I kan kun komme med, når det bliver overstatsligt, ved at I siger, okay, så går vi med på det overstatslige Europol, så er det det, vi skal stemme om. Og så tror jeg simpelthen, at vi vil få et ja selv til et overstatsligt Europol, fordi jeg tror, ingen vil være i tvivl om, at vi ikke kan være uden for Europol. Men lad os nu se. Selvfølgelig skal man begynde at arbejde videre på parallelaftalen, men den tror jeg ikke et sekund på. Og jeg vil ønske, at dem, som leder os i ufører, påtager sig ansvaret for at føre os tilbage til Europol igen. Ja, det blev de sidste ord, og det var fra Ulla Sandbæk, som er folketingsmedlem for Alternativet, og Jakob Nessager, som er konservativ folketingskandidat i København. Tak til begge, og tak til seerne.